Sønderborg Kommune var i 2017 vært for spejdernes lejr. Det var en uge, der krævede store forberedelser, samarbejde og lokal opbakning. Med frivillig og lokal støtte blev spejdernes lejr en stor succes for både spejdere, gæster og de lokale aktører. Det blev en lejr, som vil blive husket mange år ude i fremtiden, og som alle i Sønderborg kan være stolte af. Sønderborgs borgmester mindedes lejren. Jeg er pæve stolt over vores organisation, men jeg er også pæve stolt over, at vi i vores kommune har så mange frivillige, som vil stille op, når det gælder at være med. Og jeg tror jo på, at det her lykkes så godt, det gør også, at vi tør hinanden med andre opgaver, og de frivillige vil igen stille op, for det har været en kæmpe oplevelse for os alle sammen. Sønderborg Kommune sender en stor tak til alle for en fantastisk lejr.